dem, der skal... Er det nogen, der skal med gode, eller hvad er det for noget? Ja. Jeg skal tage det min tusser. Jo, det skal det er også. Åh, hvor de så vil lege sig bare. Dem er fra dagens net. Ja, det må så det. Det var synd. Tag det ud. Nej, det slukke. Det var det der. Det var da ærgerligt, hvor man har glemt at købe det tusser, hva'? Hvad? Det kravdøde, hvor man har glemt at købe en skæld over i Lundegård. Ja. Hvad må jeg? Hvor er jeg kører? Det var noget. Jeg tror, det er et par livssko, han får på, ikke? Jo. Så ringer han også til. Ud i traktoren. Det var næsten det eneste, jeg kunne finde ud af, at du havde købt det med. Ja. Der er næsten ikke nogen sådan her fra byen. Det er de ejer for. Det kommer op fra jer. Jorden er i ur. De skal ned og vente på en anden måde, der der får lidt forholdsvis stor andel af dem, der er på dag. De vil sige alle de lokale hus. Så når man hører blod, Vi skal blive blod. og også gerne, når de vil på jer, det vil jeg ikke, de gerne have godt. Godt på jer.
Nu har jeg været snart rundt i. Det er nyhederne. Vi har lavet et interview med Kim Larsen og Uffe Ellemann af Højstudie. Sport sidste udsendelse. Og vi begynder med interviewet med Uffe. Goddag! Goddag! Uffe, det er noget svineri, at du er gået af som formand for Venstre. Det skal ikke selv det. Nej, Hvorfor så ikke? fordi jeg gad ikke være det mere, når jeg aldrig blev statsminister. Ej, det kan jeg også godt se. Det tror jeg heller ikke, jeg kan. Nå, men de har været ude og fiske, kan jeg se. Ja, jeg fangede en støvle og en frø og en and og en Ej. fisk. Og en fisk? Ja. Jeg kan det man fisker efter. Hvad? Jo, Ja, det fik de nok. jeg fisker også efter støvler. Ja, jeg er så fattig, at de ikke selv har råd til det. Jo, ja. Det er taget, kamera. Jeg har ikke råd til støvler. Nå, men hvad så er det yndlings fodboldspiller? Jo, det er nu nok Peter Schmeichel. Nå, han, den der målmand, du er ikke langt det med. Jo, Hvor er du, han spiller for? han spiller for Liverpool. Ej, jeg er ikke Manchester United. Jo, det kan godt være. Jamen, din fan, det er jo Kim Larsen, ikke? Jo, Nå, men her var vi også et studie. ja. Ja, vi har altså det. Jamen, dag, Kim. Goddag. Vi har hørt, at Uffe han godt kan lide dig. Kan du også lide ham? Nej, jeg kan sgu bedre lige nyere. Ja. Jeg kan også bedst lide rabeller. Nå. Men Morten Ørum, han kan lide dig. Det ved jeg ikke. Det må du jo spørge ham om. Hvad synes du forskellen er på Uffe og Ny? Der er ingen af dem, der har nogen hjerne. Altså forskel. Nå, så har Nyrup mere hjerne end Uffe har. Ja, det var rapjern, den der. Ja. Den er frygtelig stor. Ja. Ja. Undskyld, jeg sidder her på en, men det er altså første gang, jeg er på tv. Det er to. Glemte du skulle sige. Nå ja. Undskyld. Men Bjørn det her. Ja. Ja, hvor mange serier har du ikke taget udgivet til? Ja, indtil videre, så er det 4. 4 serier. Ja. Hvor mange på hver? 24. 24. Hvor meget bliver det? Det bliver jo 96. Ja. Ja, nu er det rigtigt. Ja. Nå, hvad bil kører du så i køb? Master 727. En Mazda 727, den har jeg ikke hørt om. Nå.
bil hen? Den købte jeg. Undskyld. Ja. Men hvem er så dit idol? Det ved jeg ikke. Har du et fodbold i det? Nej. Ja. Du har jo mig. Ja. Ja. Men vi siger tak til Kim Larsen. Ja. Der kommer noget før det ikke må se. En lille striptease med fodboldtrøje. Ja, og her ser vi så og her ser vi OB's trøje. Og så ser vi Vejles trøje. Og så ser vi Silkeborgs trøje. Og så ser vi AB's trøje. Og så ser vi Aarhus Fremads trøje. Og så ser vi OB's trøje. Det var altså første stripserie. Her ser vi så FCK trøje. Og så ser vi Lyngby's trøje. Og så ser vi AGF's trøje. Så ser vi Herfriges trøje. Så ser vi Ikastes trøje. Og så ser vi Brøndby's trøje. Og det var Bettina Christensen, der var på billederne. En ny undersøgelse viser, at folk er mere bange for at gå til tandlæge. Jeg har sat lidt ud. Ja, det var så den nye model, Cindy Crawford og sport. Og her kommer sporten. Ja, man kan få et nyt håndklæde med Real Madrid. Her har vi et telefoninterview med Beskovdal. Og sidst i udsendelsen straffesparkskonkurrencen mellem Brøndby og OB i Gran Canaria Cup. Ebbe, gik det godt for Ebbe? Gik det godt for Gran Canaria Cup? Jo, det gik rimeligt. Resultatet det blev, nej, det var helst ikke ud. Ah, så lad jeg være med det. Og vi siger tak til Ebbe. Ja. Farvel! Og OB's 5 spillere, som skal spille straffespark er Søren Andersen, Jesper Grønkjær, Søren Frederiksen og Steffen Højer. Og den sidste spiller er, som ingen andre, en Thomas Berg. Og Brøndbys 5 spillere, der skal skyde straffespark er Søren Kolding, Ebbe Sand, Søren Krog, Ruben Bakker og som den sidste, Kim Wilfred. Ja, det er Søren Kolding, der skal skyde. Nej, så er jeg ikke mere. Og det gør Ebse Sand. Nu. Og Jesper Grønskål skyder. Det er Bakker, der skyder. Og det er så Frederiksen, at der skal til at skyde. Hey. Det gør så Krog. Ja, han skyder sgu. Højre, skyder! Peter Madsen skyder det sidste skud for Røn. Og det sidste skud for det skyder Thomas. Ja, og det var Brøndby, der vandt Gran Canaria Cup med 3-2 over OB. Goodbye to you. Og nu skyder Jens Jessen. Og det var mål!
se, de er ikke nemme at gå med dig, ja. Ja, ja, Du må godt prøve, eller? ja. Jeg har mig nat i den, mor. Det tager sådan godt tro på. Ja, vent, så går jeg trække ned. Kom, så er det langt. Det er for det, Jo, tak. nej, men hun kan sætte nogen der. Svømmer for sådan der. Og jeg kan gøre så. Så gå ned, ej, kan du. Det er irriterende, når jeg sidder på den måde. Hold op! Slap! Jeg kan ikke holde ned den her i en hånd. Jamen, det var Ej, det, jeg må jeg... ikke hoppe dig. Nu er jeg beskidt. Men der er nogle tak. Kan du gå for dem? Hov, den står her. Nej, bare gå i hakker. Du kan gå. Kom selv. Det her, det er jeg ikke. Ja. Ja, ja. Så jeg siger, du kan godt den. Ja, du prøver først. Okay. Det er godt, at du ikke er på røven. Eller hvor? Og rigtig godt. Det er jeg siger, så må jeg være af. Vi skal ikke den vej. Så jeg har holdt ved som tilbage igen. Skal vi ned der? Jeg hopper nu bare ned her. Skal jeg fange dig, hvis der er noget fra mig? Du kan bare holde rigtig godt ved. Hold ved oven fra knuden, det kan godt nok have. Så bare hold godt ved der. Det er fint. Du rører ikke noget. Kom så. Det gjorde jeg ikke. Du skal bare køre. Du råber. Bare råb nu, så tager jeg i det, hvis du bliver bange. Bare hold, så for at holde dit hår lidt væk. Hop, lidt tilbage, og så hold det mig. Hold det. Vil du prøve? Jeg kan ikke komme videre. Kom nu hurtigt, mand. Jeg har ikke tid til det. Jeg rammer imod et træ på et tidspunkt, så får der en kører. Jeg står derhen. Så kan du komme med. Power, kom så. Ja, jeg er bare ikke så høj, det er meget. Så er det, der sker, mor. Hop op og sæt dig på knuden, eller hvad? Kan du ikke få ild i ovnen? Ja. Bare lige de her afsætninger, der har været sæt dig. Det kan godt være. I gang med at sætte dig, bare sæt dig, så hop op. Vi rider hen og møder en, som at vi kan spørge. Galop, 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 galop. Ej, så er det så lang tid at sætte den. På halvkæden er for mig. Jeg skal på 5. Få det nu ud, Karen. Det er 20 der tilbage for... Er det... Jo. Er der et tøj? Nej. Så er det der. Den der. Og med sko til at cykle hjem.
ved den over. Nå. Hun er lige her, hende er Pernille Jensen. Hun er lige her. Ja, det er lidt svært med klassen med navnen. Ja, ja. Kan du huske det, jo? Jo, men det kan jeg da godt huske, men derfor kluder jeg den der alligevel i. Og så tæller jeg til 3. 1, 2, 3. I dag er det Jettes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Vi skal sikre os en gave, som med dejlig chokolade og kage. Det var ellers flot. Det var slet ikke den, vi har aftalt. Vi skulle jo spille. Havde I glemt det? Skal vi så have den anden nu, Jeanette? Ja, så skal Jytte øse. Jeanette, det har fødselsdag. En melodi, vi spille vil. Bæv, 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 bæv. Bæv, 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 bæv. Jeanette, det har fødselsdag. Åh, det er der. Nej. Ja, du er gal, mand. Det var 7 kærester. Nej, Du var opsværmet, hva'? nej, ingen. Han kan komme ned under bordet. Flere den side også. Den tager klappen af. Det bliver sådan en flot film. Var det en, jeg købte den der? Jo, jeg vil købe det til dig. De presser. Velkommen til Direct. Det er kunstmuseet lige i centrum. Og her bag ved mig ser vi kun et af de pæne billeder. Selvom det så meget pænt ud, kan jeg også være roligt. Og her er Maria Louis Michael til 10.000 kroner. Her ser vi et billede af H.C. Andersen der, til 20.025 øre. Det er rigtig gammelt og ægte. Og jeg sagde rigtigt 2.025 øre. 10 øre måske. Der er også en god udsigt.
Her ser vi de 2 fremmeste billeder på udstillingen. Og det var fra Kunstcentret Atlet, som har åbnet alle dage fra 12 til 17. Galop, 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 galop. Hvad skriger du for, Dorte Elisabeth? Galop, galop, galop. Ja, i aften har vi dronningen i studiet. Goddag, Margrethe. Hvordan har I det? Godt. Okay. Hvad laver de i deres fritid? Ser fjernsyn? Ikke mere? Nej. Hvad plejer de så at se i fjernsynet? Højt humør. Under halvt tag. Hvorfor ikke under helt tag? Fordi så bliver det ikke højt humør. Gud bevarer Danmark. Ikke? Det er skønt at være dronning. Vil bevare Danmark. Hvad med din fan? Jeg har sgu da ingen fan, vel? Er det dig selv? Ja. Jeg kan se, at de har en rød kjole på. Ja. Hvordan har deres mor det? Det er jo. Hun har fået næseblod. Og Henrik har ved at slå lidt på hende. Ja. Og så min kjole blev rød. Okay. Ser de fodbold i fjernsynet? Og gud gør jeg ej. Hvad sport ser de så? Jeg ser højt humør under halvt hag. Er det sport? Nej. Jeg har sport. Her er de sport? Ja. Det må da være en sport. Nej. Det er højt humør. Hvad så med Pingo? Det er pongo. Pingo i Pongo. Pongoland. Pongoland, du. Er han en penguin? Nej. Han er en frankriater. Hvad så med prins Jørgen? Ja, han er en skid. Hvad så med hans skole? Nu skal vi hjem. Vil de hjem til Hongkong? Du er dig. Okay. Altså, Schattenborg, derovre at prins Jørgen bor, er det noget var? Nej. Er det ikke kedeligt at bo på et slot? Jo. Det er jo så stort, at man kan Det er se sig så hen. dejligt. Ligger de så sammen med prins Henrik om natten? Ja. Hvad laver I så om natten? Ja, det gør du i. I kan se, de har et fint vifte, hvor de anskaffer den.